Hus. Du er på. Hvad skal der ske her i det her svømmebassin om ikke så fald mange dage? Vi skal til DM. Og hvad skal du svømme? Jeg skal svømme med lastik, men primært 8, 4 og 15. Hvordan ligger du på startlisten? Det ved jeg ikke. Jo, du gør. Jeg ligger nummer 2 i 8, 4 og nummer 1 i 15. Nå, så vidste du det godt. Ja. Det bliver spændende DM for dig. Ja. Hvad siger nogle af de andre hangarounds her? Jeg siger, Rikke D'en, du træner jo lidt, du skal jo svømme hurtigt ugen efter, ikke? Jo. Ja. Eller to uger efter. To uger efter, ja. Ja. Så DM for dig, det er, hvordan bliver det? Jeg ved jeg ikke. Fint nok, tror jeg, altså ikke, det er noget specielt. Er du ikke nedtrappet eller noget, vel? Nej, ikke. Nej. Du skal svømme hurtigt til nordisk overgang på Island, ikke? Jo. Ja. Hvor meget træner du nu så? Sådan... Altså, vi har trænet... 10 gange, når altså når jeg sådan er færdig. Ja. Ja, ikke 10 gange endnu, og det er onsdag i dag, så det havde været fint. Det havde været ambitiøst. Ja. Hvad siger Amalie? Hvad er til svømme? Ja, og DM, og du skal vel svømme DM, ikke? Jo, jeg skal svømme alle flyløbende, ja? Og alle mætteløbende, og to fri, og alle holdkampene. Og det er godt, ja. Hvad har du bedst? Hvor ligger du bedst altså sådan på startlisten? Den, du har garanteret set startlisten. Ja. Det må være i 2 fly, og 100 fly, og 50 fly, tror jeg. Hvordan ligger du seedet sådan på de, i det løb? I 2 fly ligger jeg indenfor nummer 2. Men ja. Det kommer sådan lidt an på, hvordan jeg svømmer. Ja. Og i 100 fly ligger jeg også nummer 2. Men det tror jeg. Fedt. Spændende. Og i 50 fly ligger jeg nummer 4. Jeg håber ikke, nummer 3. Så der, du har læst startlisten, kan man høre. Og du vil gerne indrømme det. Held og lykke alle sammen.